Så helt grundlæggende, så er det medfødte immunforsvar det immunforsvar, vi fødes med, lige fra vi er rigtig små babyer, og det skal virke som et slags skjold mod vira og fremmede bakterier. Jeg vil gerne fortælle jer et eksempel på, hvad en træsplint i armen kan have med immunforsvaret at gøre. Det der sker, det er, at den her arm, den har fået en træsplint i sig. Nu har jeg lige tegnet det, sådan den stikker lidt op, så man kan se, hvor den er. Og det der straks sker, når den her træsplinte kommer ind, det er, at det her område, det omkring træsplinten, det bliver sådan en lille smule hævet, og så bliver det faktisk lidt rødligt i det. Grunden til, at det bliver lidt rødligt, det er fordi, at blodstilstrømningen, den stiger, hvilket betyder, at kroppen sender en masse blod ud til de her blodårer, så det er, at de bakterier, som splinten bringer med sig ned i kødet, og hvis den nu rammer på en blodåre, det bliver lukket ude af hele blodsystemet. Så den siger simpelthen adgang forbudt for de her bakterier, for ellers så kommer de ind i systemet, og det vil man helst undgå, fordi så kan man nemlig blive syg.